Velkommen til Be Safe Psykologisk Univers. Jeg er rigtig stolt af at kunne få lov til at præsentere den her serie for jer. Mit navn er Liv Bøgelund Johansen. Jeg er produkt- og designchef for mærket, og jeg vil rigtig gerne have lov til lige at give jer en kort præsentation af vores produkter. Vores mærke er simpelthen bare meget specielt, fordi alting er økologisk plantet i de franske alper, og det er vi rigtig stolte af. Men det vigtigste er jo, som vi ved, at vores hud bliver rigtig smuk, at det her er effektivt, og vi kan se nogle resultater. Og det kan man altså bare. Der er ikke noget gensplejsning i vores ingredienser. Der er ikke parabener, silikone, alkohol, nogle af de ting, som er skidt på vores hud, og som på længerevarende sigt har en dårlig effekt. Det har vi simpelthen valgt at sige. Det vil vi ikke have. Vi vil have alle de gode råvarer, alt det, som giver os energi, og som giver os den hud, vi gerne vil have. Det er det, der er vores produkter. Derfor er det også vores hovedingrediens, der er havtornen. Havtornen har 30 gange så meget C-vitamin i sig, som for eksempel appelsiner. Så derfor så er alle vores ingredienser, alle vores produkter, er meget vitaminrigt. Det er derfor sprængfyldt med antioxidanter. Det er også derfor, at de fleste af vores produkter egner sig til alle aldre. De fleste aldersgrupper kan altså bruge det. Der er rigtig mange, der kan bruge det, både mænd, kvinder, piger og drenge. Og det er bare rigtig nemt at bruge alle de her produkter, og det virker altså. Og det er det, vi er så stolte af på vores mærke. Jeg håber, I bliver rigtig glade for at bruge det, og at I vil prøve det. Så tusind tak, fordi I kiggede med. Så vil jeg lige sige forresten, at her på hjemmesiden, når I klikker på hver eneste menu, så kommer I ind under hver forskellige produkt. Der kan I altså vælge at klikke på en video, hvor jeg står og fortæller om produkterne. Bare lige forklare hurtigt, hvad det gør, og hvordan man nemmest bruger det, for at få det optimale ud af det. Så det håber jeg, I vil benytte jer af, og jeg håber, I får rigtig meget inspiration og meget glæde af vores hjemmeside. Tusind tak, fordi I så med.